Jeg hedder Katrine, jeg er 26 år gammel, og jeg arbejder som stylist. I dag skal jeg style en modeartikel, som My Daily Space laver i samarbejde med Ellers. Så derfor skal vi op i Ellers showroom og kigge på deres nye styles. En af de trends, jeg er allermest vild med denne sæson, er lag på lag-stilen, som jeg faktisk synes holder hver vinter. Derfor vil jeg finde en masse forskellige stykker tøj, jeg kan putte på Camilla, og bruge nogle af de her mørke efterårsfarver. En af de udfordringer, man kan møde som stylist, er, at man kan have et meget klart billede ind i hovedet af, hvad man gerne vil finde af styles, og hvordan man gerne vil have det endelige resultat skal se ud. Men når man kommer ud på showrooms, er det ikke sikkert, at de har lige præcis det, man skal bruge. Og så bliver man nødt til at improvisere. En anden udfordring ved at være stylist er, at det er ret fysisk hårdt, fordi tøj og sko og alt andet, man skal have med ud på en skydning, det vejer sindssygt meget. Og så er det virkelig dejligt at have en bil, fordi så kan man bare køre rundt til hver showroom, og man kan smide tingene ned i bilen, når man skal på location. En anden god ting der er også, at når man skal style et fotoshoot, kan det godt være, at man gerne vil skyde billederne flere forskellige steder, som vi har valgt at gøre i dag. Og så er det bare virkelig nemt, at man kan tage bilen. I dag har vi valgt at skyde billedet i Ellers showroom. Vi har valgt det her look med en blazer og en fin nederdel, som egner sig godt til kontor. Så det har vi valgt at skyde indenfor i Ellers fine lokaler. Så har vi et lidt mere sporty look, som vi har valgt at skyde på den røde plads i København på Nørrebro. Og det har vi valgt både fordi, at den røde farve går igen i jakken, men også fordi, at miljøet passer rigtig godt til stilen. Når vi er ude på location og skyde, så går mit job ud på at sørge for, at tøjet sidder som det skal. Detaljerne er super vigtige, og derfor hopper jeg tit ind foran kameraet for at rette på modellens tøj. Det er også stylistens job at sørge for, at tøjet bliver holdt rent og pænt, og sørge for, at tøjet kommer til location, og så er det stylistens job at aflevere det på showroomet igen. Så har vi et tredje look, som er den her fine grønne frakke. Det sæt har vi valgt at skyde i en park på Nørrebro ved det her springvand, som giver en fin efterårsfornemmelse. Det var en typisk dag i mit liv som stylist. Tak fordi I havde lyst til at følge med.